Nå, heller ikke. De kan høre, hvad vi siger jo. Så venner, start! Jo, det er fedt. Det er behageligt. Det er meget behageligt. Det er at se. Det er at se helt fint. Ikke ind i kameraet. Helt væk ind i kameraet. Det er fedt. Er det ikke dejligt? Jo, det er fedt. Det er sjovt, at man sidder så bange for sådan noget. Men jeg vil sige stadig, at det kommer over til større med. Nu sidder vi her, og der er du i den højde, som det derovre, ikke? Og det er ikke slemt. Jeg synes, det er slemt. Jeg synes, det er hårdt. Ej, mor. Jeg vil gerne lov til at sige tak. Ja. Den skal vi ikke prøve. Mor.